Nej! Øj, du var godt nok en lille trailer. Der er virkelig en, der lige... Kom. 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 Den er slem, den her. Der kom. Hvordan kan man få krampe af at sidde nede? Jeg fatter det ikke. Det er det, han sidder for meget. Kom. Nej. Ja. Seriøst, men der var nogen, de har bare... Jeg forstår det. Jeg har kæmpe klaret spar, men... det er freaking... Kom. Kom. En lille trailer. Kom. Kom på en lille trailer, mand. Nej! Men nej. Han sad lige i hovedet på dig, mand. Men jeg har så også... Jeg har stjælet et gældbrætter. Ja, men han stod virkelig og blokkede alt det der. Det var helt sindssygt blokket. Jeg stod bare sådan og skar i ham gang på gang. Jeg kunne bare ikke komme ind til ham. Jeg tror, jeg er ved at ødelægge. Kom. Ej.